Jamen, jeg tror ikke rigtigt, det kunne være en bedre måde at komme tilbage på. Det er et prikår i det til et internationalt comeback. Hvordan er det at være tilbage på landsholdet? Jamen, det er jo rigtig dejligt. Det har været en dejlig optakt at kunne komme ind og spille på Amsterdam Arena igen, hvor det ligesom har startet dengang. Så det er et prikår i det til et internationalt comeback. Og det var nemlig din gamle hjemmebane. Hvordan var det at blive hyldet både af de danske, men også de hollandske fans? Det er meget rørende. Jeg tror allerede i går til træning kunne man godt se op på skærmen, hvad der stod, og ligesom fornemmelsen af at komme ind på banen selv under kampen inden startede. Jamen en rigtig god følelse, og en dejlig følelse netop, at de følger med selvfølgelig. De har også oplevet det, men det føles lidt som et andet land for mig selvfølgelig. Du kommer ind i anden halvleg. Du har 2 minutter på banen, og så scorer du et mål. Hvordan føles det at score det mål? Jamen, jeg tror ikke rigtigt, det kunne være en bedre måde at komme tilbage på, hvis man er fodboldspilleren igen. Og sætte ligesom, det hjælper selvfølgelig også på ens selvtillid at spille fodbold igen internationalt. Jamen, at score efter 2 minutter, det hjælper bestemt. Så det var en fremragende følelse. Fremragende bold for Olsen og en kanon afslutning. På tirsdag møder vi Serbien. Hvordan bliver det at træde ind i parken igen? Jamen, det bliver et nyt kapitel, der skal ikke overstås, men ligesom skal forbi. Og selvfølgelig komme ind i parken igen efter, hvad der er sket og været væk i så lang tid, og se så mange landskampe i mellemtiden, ja, så bliver det bliver ekstra specielt. Det gør det også for Danmark og for fans, der ser mig ind i parken igen. Så det bliver dejligt at få bevist, at man er fodboldspiller igen, og det hele er okay. Og sidst men ikke mindst, hvordan bliver det at mærke sådan den danske stemning, forhåbentlig for et fyldt parken? Jamen, det bliver da rørende, uden tvivl. Det bliver da meget specielt at komme tilbage. Selv i dag var der kanonstemning, som du selv siger, så forventer jeg og tror, at den bliver meget, meget anderledes i parken. Så det bliver meget emotionelt, men også noget, jeg utroligt ser frem til. Og får bevist netop, at det hele er godt, og jeg er kommet ovenpå igen, og det kan folk også komme.